ikke sidde i træet, eller? Vi er lidt danser, hvis den hjælper. Hvor er det, vi kunne gå ind? Og jeg tænkte, ja, men vi så prøver bare at ikke være Claus, han er på Claus Christian. Ja, det er kun lidt for sent. Det må være fint lige nu. Den vælter ellers. Det er sådan, at man kan se, at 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 det er sådan, at man kan se, at
But
Yeah.
det var fordi den er sat i mig. Det kan jeg ikke lige sige her. Okay, så skriver jeg det. Thank you.
Hvornår skal han køre igen? Skal ikke køre igen. Skal han ikke? Mm. Nå jo, han kommer ikke. Ja. Jeg ødelægger min ryg lige nu. Der er en app til det der. Thank you.
Så bare lige den. Jeg skal lige finde den. Den er så. Den kan ikke stå. Ja, så kan jeg lige på den. Nej, jamen du skal jo ligge. Folk sætter bare stille af dem. Der plejer at være så mange. Ja. Skyd lige straffe. Ja, kom. Der var ikke engang en humor. Jeg skal ned og stå. Jeg tror, vi skal skoene af.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Hej! Hej!
Thank you.
Til armbøjninger, hvis vi er inde på 99. Må jeg gerne stå? Altså, der